Så spørgsmålet var, hvordan var oplevelsen i Beboerhuset? Jamen, jeg synes i virkeligheden, det var en rigtig, rigtig fin aften. Mm-hmm. Der var mange mennesker, og der var rigtig mange forskellige mennesker. Mm-hmm. Også mennesker, som måske ikke har været med til så mange afdelingsmøder før. Mm-hmm. Blandt andet var der rigtig mange unge, Mm-hmm. som var med for første gang. Mm-hmm. Og det synes jeg var rigtig fedt at se. Ja. Det synes jeg helt sikkert, når byggerne skal. Fordi jeg synes, at det er rigtig vigtigt, at der er et boligsocialt arbejde. Mm-hmm. Også her i Lundtoftegade. Fordi man kan sige, i vores samarbejde med beboere, både unge og voksne, der kan vi være med til at... Nogle gange kan vi søge nogle penge, andre gange så kan vi lave nogle aktiviteter sammen med beboere, som er med til at give folk nogle muligheder, som de ellers ikke ville have haft. Så det synes vi er rigtig vigtigt. Kan du godt lide at arbejde for Nørrebrobyggerne? Det kan jeg. Jeg synes faktisk, det er virkelig meningsfuldt og fint. Og jeg har været rigtig glad for det. Jeg har været så heldig, så jeg har faktisk arbejdet her siden december 2016. Så det er jo virkelig mange år, ikke? Nej, det tror jeg egentlig ikke, fordi jeg tror egentlig, nu blev det, der var 42, der stemte for helhedsplanen, og 12, der stemte imod. Og det vil jo sige, at der var et flertal, der synes, det var en god idé, at der kom en boligsocial helhedsplan igen. Og jeg ved ikke, hvad der ville ske, hvis det var hvis der kom endnu en afstemning. Jeg tror egentlig, det vil være meget det samme resultat. Vi er jo i kontakt med mange forskellige beboere. Og de fleste, som vi møder, synes, at det boligsociale arbejde er vigtigt. Ja. Var det ved at gå galt? Var det ved at gå galt? Ja. Nej, det var, at det var lidt kaotisk, kan man sige. Der var rigtig mange, det var ligesom om, at der var mange, der havde svært ved at finde ud af, hvem skulle tage rollen som, hvem skal vi stemme om det med papir? Hvem har delt papir ned? Så der var sådan lidt kaos, men det var også ret sjovt. Jeg synes faktisk, det var ret sjovt, at det var så levende, som det var. Og så skulle der stemmes op igen. Det var også sådan, så jeg tænkte, hvad må det ender med? Men nogle gange så er livet også bare meget sjovt, når det bliver lidt kaotisk.